Hej alle sammen, velkommen til. Ja, der er gået lidt tid med at jeg har fået lagt en video op for min telefon her, jeg bruger til at optage med her. Den er været til reparation, så den har jeg først fået tilbage i går. Og i mellemtiden der har jeg jo så været i gang herinde i rummet og med at lave nogle ting, som I kan se her. Så er der blevet ved at blive lagt gulv. Det sker lidt at være herinde. Mange lige det sidste kant her og få rengjort det herinde. Men ellers så må vi gå hen i den anden ende. Og så bliver det her jo mit nye kontor. Jeg kan se kameraet, det går faktisk sådan til at se lille ud. Jeg skal snart i gang med at lave lister. Jeg skal lige have ordnet det sidste gulvkant her. Og så så går vi i gang med at sætte skrivebord op herinde. Så det er lige sådan en hurtig update på, hvad der sker herovre lige nu. Og jeg er selvfølgelig ked af, at jeg ikke har fået lagt nogen video op før nu. Jeg har simpelthen haft så travlt med arbejde, og så har jeg gået og lavet det her, og så min telefon, jeg bruger til at optage med, den har været til reparation, fordi jeg desværre tabte den. Og det har jo taget over en måned for Telia at få den repareret, så det har været en lang omgang. Men jeg vil se, om jeg kan få noget mere hertil, og så ses vi.